Vi har en fototest, der hedder gærceller, udfører respiration, og de forbruger og frigiver kuldioxid. Formålet med øvelsen er, at vi skal opstille et par forsøg og afprøve, og vi kan bekræfte, at vores øvelse. I vores første forsøg har vi her i vores første kolbe gær opløst i vand. Det har vi tænkt os at varme, og derved håber vi på, at det frigiver kuldioxid, som kommer igennem her og ned i vores 18 kolbe med bromsymbol blå. Den skal derved gerne skifte farve. I vores andet forsøg tilføjer vi så glukoseopløsningen for at se, om det gør en forskel. Og det fordamper vi. Og så håber vi på at se bromsymbolblå skifte farve. Vi har nu undersøgt, hvor meget glukose der er i vores glukoseopløsning. Det gør man med sådan en her glukosepind. Man kan måle det på den her. Og det ses så her, at der er 1/100 glukose i vores glukoseopløsning. Vi kan nu konkludere, at vand og gær ikke frigiver. Vi mennesker, vi ved, at vi frigiver kuldioxid, og det vil jeg vise ved at puste ned i det her bromsymbolblå, som vil skifte farve, når der kommer kuldioxid. At gærceller opløst i glukoseopløsning forbruger glukose. Det kan vi se her. Den er negativ. Vi vil nu bevise, at det ikke bare er glukoseopløsning alene, der frigiver kuldioxid, men det er også gær. Vi har brugt nøjagtigt 25 minutter på alle tre forsøg, og blandingerne de har stået på 35 til 37 grader alle tre gange. Og det har været den samme mængde af gær, glukoseopløsning og bromsymbolblå hver gang. Vi kan nu konkludere, at gæren er en afgørende faktor for, at der kan frigives kuldioxid. Vi vil nu bevise, at CO2 for alvor får bromsymbolblå til at skifte farve. Hvad hedder det der BTB? Du laver bare på slutningen. Før. Efter.